Jeg prøver at filme nu her. Hun har været under rytter sådan en måske 10 gange i alt. Og så har hun haft en pause nu, fordi hun er vokset. Så det er første gang nu. Så hun ved ikke helt rigtigt, hvad hun skulle gøre. Men hun er jo også kun 3 år. Og ikke så rutineret i noget som helst. Det ser lidt givet ud, fordi hun ved ikke helt rigtigt, hvad hun skulle. Det er ikke nogen holdeplads her. Kom så. Det er madmoren. Hallo. Ja, hvordan var det nu, man kommer frem her?